En badminton pigecamp, det er et sted, hvor piger de kan mødes og spille badminton. Men endnu vigtigere, mødes og lære hinanden at kende, have det sjovt med at spille badminton. Og så skal de danne sociale relationer, sådan at de kender hinanden og har venner på kryds og tværs, fordi det er fællesskabet, der skal holde pigerne i sporten.